Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag der skal vi spille Minecraft episode 3 i kreativ, så lad os bare komme i gang. I sidste episode sagde jeg, at vi skulle lave en stald, så lad os bare komme i gang. Vi sætter lige nogle blokke, så hallen den skal være meget stor. Med hegn og alt sådan noget. Og der skal være heste og grise i den. Ja. Vi har lige ødelagt et hus, fordi vi skulle have plads til det. Jeg er ked af, at jeg ikke har uploadet æggen i så lang tid. Men det er også fordi, jeg ikke fik tid. Så vi sætter lige op her, og så imellem. Der er også en anden by helt derhen. Nå, men lad os bare lave videre. Så gør vi bare lidt større. Og så derimellem, der skal der være også sådan noget træ. Så vi laver bare videre. Og i næste episode ved jeg ikke lige, hvad vi skal lave, men det finder vi ud af. Den skal bare være sådan mellemstor, så vi ikke overdriver for meget. Det skal være på det her græs, der er. Og så skal vi lave forskellige buer derinde. Så det vil sige 2. Vi sætter også lidt derinde imellem. Det der. Så fordi at så kan de bare hoppe ud, hvis jeg... Og så bagefter så laver vi lige nogle døre, eller de der låger. Og så vi skal lige have lavet den anden side også. Så det finder vi lige. Vi tager den røde, og så bygger vi bare videre ud af siden. Og så når vi har gjort det, så tror jeg, at vi vil sætte nogle dyr og sådan gøde på hest bagefter. Måske i næste episode går vi hen til den anden landsby, og så skal der også være med noget vand, så de kan drikke derinde. Så vi finder lige noget vand. Okay, det skal kun være heste, siger vi bare. Der må gerne være 1 hest mere, og så ikke flere. Så skal vi bare have lavet nogle... vi har aldrig fået lavet låg. Hvad skal vi så lave? Så kan vi lave noget tag og noget lys. Så det ikke regner noget på dem. Og så når vi har gjort det, så tror jeg bare, at vi går ud og rider en lille smule på hesten, og så afslutter vi episoden. Så skal vi lige have et sådan sad, og så skal vi sikkert åbne der, så vi kan komme ud.
Og så giver vi dem også lige noget brød. Nej. Ja, og så... Nå. Men tak fordi I så med. Husk at like og subscribe. Vi ses. Hej hej.